Hej. Hej Helle. Hej med dig. Velkommen. Tak. Kom du og sidde ned. Ja. Og tak fordi du har skrevet til Fashion Post. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg synes det er nogle sjove ting jeg skal hjælpe dig med. Jeg glæder mig til at vise dig hvad jeg har fundet. Ja. Men vil du fortælle os hvad det er du synes godt kan være dit vinterproblem? Ja, mit meget store vinterproblem. Jeg går altid i den samme sweater, og det er faktisk den her. Og det bliver lidt kedeligt, når man altid har det samme på. Så jeg kunne virkelig godt tænke mig noget andet, som var lidt mere spændende. Og som jeg også kunne holde varmen i, ligesom jeg kan i den her. Men Cora, lad os prøve at gå over og se på noget af det, jeg har været ude at finde til dig. Jamen, prøv at se, det er det her, jeg har fundet. Ja. Og det er jo sådan lidt inspireret af julen. Ja. Jeg synes, den her er fantastisk. Det er den her. Den er så sød. Det er ren uld, og så er den bomuld indeni. Så okay. Hvis nu man er altså uldbange, fordi den her sidder sådan lidt tættere på din krop, end måske i hvert fald end denne her. Ikke? Ja, ja. Og så det der med noget lag på lag. Og så har jeg fundet den her, som man sagtens kan have på indenfor, fordi den ikke har selvfølgelig de store ærmer. Så det er jo en vest, men det der med, at den er lang og går ned om og sådan noget, altså det, den vil varme dig rigtig, rigtig godt. Men vil du bare prøve at tage det her på? Ja. Glæder mig til at se dig i det. Ja, det gør jeg. Godt. Okay. Nå, kom så. Ind. Og så spejl dig, må vi se. Ej, hvor er det sødt. Det er bare et af lagene. Ja. Prøv lige den her. Den er også pænt til korperbukser og til når det bliver sommer, ikke? Men jeg føler mig også fin, sådan det er lidt noget andet end min store, store trøje. Ja. Og så selvfølgelig de varme støvler. Altså bare det, du er varm på tæerne, det gør også, at man ikke... Og de er super bløde. Mm. Virkelig dejligt. Ja. Og den her, den er til udendørs. Det kommer du ikke til at fryse i. Nej, det ellers tror jeg. Ellers ringer du og klager til mig. Ja. Ikke? Jamen altså, skal vi prøve det næste sæt, jeg har til dig? Jo, gerne. Ja. Og det er lidt kortere og lidt mindre, men jeg lover dig, du kommer ikke til at fryse alligevel, for jeg har uldne, tykke strømpebukser til dig og en lille angora-trøje, og du skal have dine uldne underbukser på. Ja. Så din mor, hun bliver stolt af dig, at du er så varmt klædt på, selvom du kommer op i små shorts lige om lidt. Ja, så jamen, prøv at gå ned og tage det på, og så ser vi, hvad du synes. Må jeg se dig? Så. Ej, ser du festlig ud. De er flotte, de der shorts til dig. Mm. De er sådan lidt vige, og så er de en tynde, lange uldben, der stikker ud dernede. Fordi nu har du ligesom, altså du har uldstrømpebukser, din lille uldtrusse, som er uld og silke, uldundertrøje, og så din angora-trøje ud over. Altså, det har lovet dig. Du kan heller ikke fryse det der. Nej, blidt og lækkert er det også. Ja. Ud og købe nogle uldne strømpebukser og noget undertøj og en dejlig varm sweater. Men en lille bitte varm sweater måske. Mm. Ja. Så vi ses derude. Det gør vi. Det gør vi. Hej. Ha' det godt, ikke? Hej med dig.